slimes og squishes, så i hvert fald kommet til en rigtig kanal. Og vi har været så heldige at få 1000 subscribers, og det sætter vi virkelig meget pris på. Og så det bliver en spændende video i dag. Har fået en pakke fra Amo Toys, og vi vil takke Amo Toys for, at de vil sende en pakke til os. Og lad os egentlig bare se, hvad der er inde i den her pakke. Super. Okay, du trækker en op. Og jeg har fået en, der skifter farve. Den her. Det er også en color change. Det er med gul og orange. Så der er den sammen op. Det er lysegrøn og mørkegrøn. Ja, lime og green. Lime. Står der. Lime, green og green. Godt. Så vi vil egentlig bare lave en lille test med dem. Ja. Så lad os lige... Jeg vil lige sætte den op. Jeg vil lige prøve at se, om den overhovedet skifter farve. Det er sådan. Hvordan skifter de egentlig farve? Hvordan change? De er dejlige egentlig. Jeg kan de er ret sådan... Wow. Jeg forstår ikke, hvordan det kan change color. Det ved jeg heller ikke helt. Skal de i varmt vand eller sådan? Nej, det er også oppe i låget. Det er der ikke enig. De er dejlige egentlig. De er faktisk really stretchy. Og det er sådan en slags putty af en art. Jamen, jeg forstår, hvordan de skifter farve. Putty, det er ikke... Det skifter allerede farve. Hvordan? Mit bliver sådan lidt mere lyselilla. Kan I ikke se det i forhold til før? Kan I ikke se, hvor lys den er blevet? Jo. Det er varme, der gør det. Jeg skal bare se. Wow. Den bliver sådan helt pink af det. Ej, den er allerede blevet helt lys. Eller putty er ikke det samme som slime. Putty er en meget hård slime. Hvor slime er sådan noget, hvor man gør sådan her. Der skal kræves nogle muller for. Ja, og nu vil vi dele dem op i 2 halvdele, og så vil vi vise jer forskellen på varm til kold. Og hvordan vi gør det, det er med den her. Wow. Ej, far, pause den lige. Jeg vil lige høre det sound så igen. Wow. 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 Det sviller sindssygt. Prøv at se. Det her, det er den rigtige. Det er den kolde, og det er den varme. Det her, det er jo sygt sejt. Ui. Det her, det er den varme version af den, og det her, det er den normale. Det her, det er den grønne, og det her, det er den varme. Der sker ikke rigtig noget med vores, men jeg tror bare, vi har fået en dårlig bøtte eller sådan noget. Yes! Vi vil egentlig bare prøve at lave nogle slags ting, figurer ud af de her 2 farver, så lad os egentlig bare gå i gang. Og så en lidt mindre kugle. Jeg vil lave en snemand, og så laver jeg nok også noget andet. Jeg ved godt, hvad jeg vil lave, men jeg siger det ikke nu. Jeg ved godt, hvad du vil lave. De her slimes, de er sygt gode, synes jeg. Ja, fordi de er sygt stretchy. Ej, nemlig. Min snemand. Jeg har lavet en lille rose. Nej, den er rigtig flot, synes jeg. Og nu vil vi se, hvor gode de er til at være en hoppebold. Fordi det skulle være en hoppebold. Eller de skulle være gode til det, så. Okay, 3, 2, 1. Wow, ja! Ej! Hallo, jeg går lige ud på gulvet her. Er du klar, far? Er du klar? Er du klar? Ja. Wow, de er sygt gode. Prøv lige at se, er du klar? Hey Sara, skal vi ikke lave et spil med dem? Ja, det lyder fint.
jeg prøve? Hvis jeg nu får den i hullet deroppe, så vasker I gulvet og støvsuger. Ej. Nej. Eller pudser vinduer og vasker gulvet for mig. Nej. Ej. Hvad hvis jeg gør det med lukkede øjne? Aftale. Okay, så. Men kun én gang. Ja, så langt tak. Nej, hvor rammer du det? Nej. Håber I kunne lide den her video. I må meget gerne give den et like og subscribe. Og gå ned i kommentaren og skriv, hvad det er, I synes, vi skal lave næste gang. Og gå lige ind og tjek ind af vores andre videoer. Så ses vi. Hej hej!